Graveyards. There are many different kinds of graveyards. There's something called the unknown graves, and there is a single grave. In the unknown grave, people are just buried together, and there will not be any sign of who has been buried there. In the single grave, people are buried individually. They are placed in a grave of their own without anyone else. On the top of the grave there will be a stone or something like that, which tell you who has been buried there and how old he or she is. There are many types of single graves. Some people get big stones on top of their grave, and someone gets small ones. Very well known or important people get big graves with big stones. Some people are also buried together, like in a family grave. If the man and his wife die at almost the same time, they can get buried together. Das nationale Register. Das nationale Register in Dänemark wurde 14. März 24 eingeführt. Du kannst es für viele Sachen brauchen ZB-Personen finden. Das Register gibt dir alle notwendigen Informationen, um eine Person zu finden. Du kannst es zum Beispiel brauchen, um herauszufinden, wann deine Großmutter geboren ist. Government archives. The government archive is almost the same as the National Register. The government archive is a place where you can find information about yourself and other people. If you maybe want to know something about your grandmother, you can search for her birthday, and then can you look in the government archives to find information. The government archive collect and save history and let the people search if they want to. Lokalarkiven. Lokalarkiven sind in viele Orte in Dänemark zu finden, zum Beispiel in Region Süddanmark. Hier in Sanderum gibt es auch einen Lokalarchiv. In dem Archiv kannst du alle Informationen über Sanderum finden. To be named. When people are named in Denmark, they are baptized in a church. The priest puts some water on the child's hair and says the name of the child. The child is wearing some kind of dress. Boys wear a white dress with a blue ribbon, and the girls wear the same but a pink ribbon. When the children are named, the family and friends celebrate the event. The celebration can be home or at a restaurant. The family and the guests eat some food and talk, and that's it. Woher kommen die Dänen? In den alten Zeiten hat es auch wie heute viele Einwanderer in Dänemark gegeben. Im Jahr 1700 kamen die Hugenotten. Sie blieben in Fredericia, weil der König hat gesagt, dass alle mit einer anderen Religion konnten dort bleiben. Im Jahr 1808 kamen viele spanische Soldaten. Sie machten einige dänische Frauen schwanger und damit haben die Kinder spanische Wurzeln. Traditions. There are many different traditions in Denmark. One tradition is the confirmation, which takes place in a church, where the children who are about 13 to 14 years old are going to say yes to a priest who says something about you if you believe in God. After that, you are going to a party where your family comes and they all celebrate that you are confirmed. I guess we have almost all the same traditions as you guys have. There's Easter, Christmas, New Year, and much more. Easter is mainly for small children who go and find some chocolate eggs.
Christmas is when we go get good food, presents, and dance around the Christmas tree. One New Year's Eve, we go to parties and have fun, or we also just stay at home for good food and watch fireworks. Everybody fire fireworks at midnight. Spørgeskema til Susanne Frederiksmor. Hvornår blev du født? Jeg blev født i 1973, den 3. juli. Nå. Hvilken form for kvarter er du opvokset i? Fattigt, frit eller midt imellem? Eller? Det er midt imellem, boede i lejligheden. Nå. Hvorhenne? Det gjorde vi noget, der hedder Bolbro i Odense. Nå. Betegnet som byområde, ikke på landet. Okay. Og da jeg blev konfirmeret, flyttede vi i hus. Så havde du en hård barndom? Nej, det havde jeg ikke. Den var stille og rolig. Og... Hvad med, havde du nogen søskende? Nej, enebarn. Enebarn? Ja. Hvad arbejdede dine forældre med? Min mor var hjemmehjælper, og min far han var autolakær. Nå. Hvordan var din skolegang? Den var meget fin. Stille og rolig. Jeg tog 10. klasse med. Så det var fint. Ja. Fik du nogle gode karakterer? Ja. Er du gift nu? Nej, det er ikke, men jeg bor sammen med en og har gjort det i et år. Hvad med, har du tænkt dig at blive gift? Nej, det er ikke. Hvad med, hvordan en ægtefælle? Han er sød og en god mand. Er du så lykkelig? Ja, jeg er meget lykkelig. Jeg har 2 dejlige venner. Ja, det var dejligt. Spørgeskema til Birgit, Frederiks mormor. Hvornår er du født? I november 52. Ja. Hvilken form for kvarter er du opvokset i? Fattigt, frit eller sådan midt imellem? Sådan midt imellem. Boede du på landet eller i byen? I byen. Byen? Ja. Hvor hen i byen sådan? I udkanten af Odense. Dengang. Ja. Havde du en hård barndom? Nej. Stille og roligt eller? Ja, sådan stille og roligt. Har du nogen søskende? Ja, vi er 5. Ja. Hvad hedder dine søskende? Jytte, Hanne, Eva og Herdis. Hvordan var din skolegang? Den var meget fin. Ja. Hvad arbejdede dine forældre med? Min far var på glasværk, og min mor var på Odense konservfabrik. Er du gift nu? Nej. Nej. Hvordan er din ægtefælle, hvis du har en altså? Jeg er alene. Ja. Er du lykkelig? Ja. Hvorfor? Fordi jeg er lykkelig for den tilværelse, jeg har. Ja, det er godt. Spørgeskema til Jimmy, Stefans far. Hvornår blev du født? Det gjorde jeg den 11. januar 1961. Hvordan var din barndom? Den var god og spændende. Hvor boede I? Vi boede noget, der hed Vikkelsevænget. Ude i noget, der hed Marienlyst. Bag ved Skibusvej. Ude i Skibuskvarter, kan man godt sige. Havde du en hård barndom? Nej, det er ikke. Jeg havde en god barndom. Havde du et godt forhold til dine forældre? Ja. Har du nogen søskende? Ja, jeg har en storebror. Hvordan var din skolegang? Den var god. Hvornår begyndte du at arbejde? Det gjorde jeg som 13-14 år. Der startede jeg med at gå med aviser. Og så blev jeg piccolo. Hvornår blev du gift? Ja, det gjorde jeg i 1984. Er du lykkelig? Ja.